God aften og velkommen. Det er den 28. juni, og vi har besluttet os for at lave en lille video herude fra det vilde. Og vi er i Marstrand, som nogle af jer måske ved, hvis I har set videoen tidligere på dagen. Og vi vil nu give jer et lille vy herude over skærgården. Det I ser i baggrunden her, ud over de to svenskere, det er fæstningen på Marstrand, hvor Tordenskjold overlevede svenskerne ved at ankomme stort set ene mand og påstod, at han havde 20.000 mand ventende som backup lige her udenfor. Og den hoppede de så på, og derfor så blev Roskildefreden brudt, og det her område blev igen dansk. Men det, som vi egentlig gerne vil med den her video, det er at inddrage vores publikum en lille smule, så derfor har vi besluttet os for, at vi nu kommer til at introducere en quiz, hvor I kan deltage naturligvis. Så det går ud på lige nu, det er, nu står vi jo her på den her smukke aften, og det, som I skal gætte, det er, hvad er klokken lige nu? Og den, der kommer tættest på, har vundet, og vi har tænkt os at offentliggøre vinderen i den næste video. Og I kan sende jeres svar via en sms på enten Peters eller min telefon, altså Jespers. Og som sagt, så offentliggør vinderen, og vi har i næste video, vi har rigtig mange spændende præmier til jer. Så godnat!